Hos Leif Larsen Marine i Svendborg finder du alt i nye og brugte turbåde i mange størrelser og modeller. I vores udstillinger kan du få opfyldt dine ønsker, enten det nu gælder glasfiber eller gummibåde. Og de sidste nyheder har vi naturligvis også på lager. Er du til fart og store motorer, kan vi også finde en båd, der passer til netop dine ønsker. Her ser du et lille udsnit af de mange gode, brugte både, som vi har på lager til omgående levering. Vi tager gerne motorbåde, kabinebåde, speedbåde og styrepultbåde til salg for dig i anvisningssalg. For fremvisning på vores store indhegnede udstillingsareal. Kontakt os for et tilbud. Vi tilbyder også landsdækkende markedsføring af din båd på vores hjemmeside, som har link til bådmagasinet, Den Blå Avis, Gul er Gratis, Scanboat og Bådzonen. Så er du med hos os, er du automatisk med på de største bådportaler i Danmark. Og tillykke med jeres nye båd. Ja, skal vi sige, at vi har lavet en aftale her, så, så laver vi det. Ja, ja, det er en del. På gensyn hos Leif Larsen Marine på Håndværkervænget 6 i Svendborg.